meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Pressefotograf Ib Hansen, du har fotograferet Aarhus fra tårnet på Domkirken. Du har været pressefotograf på Look Magazine i New York, og bagefter var du 63 år på Aarhus Stiftstidende. Du har været med til jernbanesabotage, og egentlig var det måske dig, der vandt krigen. Men hvad drømte du egentlig om at blive, da du var barn? Ja, jeg drømte om, at jeg ville gerne være lokomotivfører, for jeg kørte med tog mange gange om året til min bedstefar og bedstemor i Årelund, fordi min lillebror var jaloux på, at min mor tog sig mere af mig. Og så synes jeg, det var morsomt at blive lokomotivfører, for det var noget med ild og skovle og kraft af sted. Hvordan begyndte du at fotografere? Ved at min moster Mie, hun forærede mig et fotografiapparat i konfirmationsgave. Og hun var en ivrig fotograf, og jeg havde en god ven, Kasper Jacobsen. Vi byggede så sådan en amatørkasse, så købte vi papir, og så fotograferede vi og fik film. Vi fremkaldte selv filmene. Og så var din skæbne. Ja, det var så min skæbne. Ja. Og så kunne jeg godt se, at der var penge skidtet. For dengang, da vi skulle alle sammen skulle have... Et identifikationskort. Ja. Når kunder kom ned til far, så sendte han dem op. Og der sagde jeg, Kasper og jeg, og så fotograferede vi og lavede billederne. Og dagen efter, vi kom ned og hente det, og vi fik da 2 kroner per billede. Jeg kan huske, du har fortalt noget om en svamp og en kam i lommen. Nå ja, da så jeg var blevet student, så sker det jo det, at så skal vi til København, og der bliver installeret i København på i Nørre Søgade. Var det Galster og Holbøl? Jo, jeg kom på Galster og Holbøl, ja. Og tog en adgang sammen til officerskolen. Og det gik jo ganske udmærket, nu boede jeg på pensionat, hvor damen, hun kendte nogen fra Skive, så jeg skulle bo hos hende for 250 kroner om måneden, kostede logi, og fik 50 kroner af far. Så jeg, der var en mand, der hed Erik Betting fra pressehuset, ja. Og jeg havde taget et fotografiapparat fra en tysker, som jeg havde holdt op i Årelund på vej hjem til far og bedstefar og bedstemor. Og jeg havde en Leica, og han ønskede at få en mand med Leica. Så sagde han, vi har en idé, Ip. Hele arbejderkvarteren, de kan ikke få deres børn hen til Kielet. Nu får du en svamp og en kamp. Bare tag op, vask dem, snot dem, forser dem hen, og så giv hende der 25 øre, den du kan skrive, havde vi adresserne. Gik vi hjem. Og solgte dem til forældrene. Så kom du ind i modstandsbevægelsen. Ja, det gjorde jeg ret tidligt, fordi jeg havde forbindelsen fra Viborg Katedralskole med Dansk Samling og Erik Nymand og Ulrik Hansen. Erik Betting og jeg, vi lejede nogle lokale i Prinsessegade, og så var vi rigtig fotografer. Og der lavede vi så serier af Flåden, der var sænket. Og dem solgte vi for 10 kroner stykket til gang for modstandsbevægelsen. I Københavns Havn? Ja. Der sker så det en dag, vi så og fotografere, kom der en tysk officer ind. Og hvis vi skulle fotograferes, det gjorde vi selvfølgelig også. Og så sagde han, ich bin auch Fotograf im Deutschland. Ja vel, sagde han så. Ich wollte sehr gern ihr Dachs-Dunkelsinger, så han kunne se vores mørkekammer. Jeg kunne høre, han sagde det ud, tænkte jeg, for satan. Der stod jo, der fløj nok 1000 billeder rundt i vasken der, af Flåden, der var sænket. Han kom ud, men jeg sagde kun tak. Hvor langt har de til Irkevæsen? Hvor længe har de været her? Så han nåede egne måneder. Åh, der sagde han ikke gehørt for de große Sieger, der deutsche Flotte. Den store sejr Flåden. Hvad er det, sige? Den tyske flåde har sænket hele den danske flåde, og her kan, her, Guggenheim, her har de alle billederne. Han købte 20 billeder og sendte sig tilbage til Tyskland som sejr. Så fik vi sgu besked på, om vi ikke ville fotografere 200 officerer ude på Søofficerskolen. Og Betting og jeg, vi tænkte, der sagde Betting, det er vi sgu nødt til. Så vi gik ud. Hvad var det for nogle officerer? De var søofficerer af den tyske danske marine. Ja. Af den tyske? Ja, ja, det var efter 43. Okay. Det var 43-44. Mm. Og vi stillede an med kubkassen, og Bitten sagde, vi havde sådan aluminiumspåler, der skulle brænde af. Og der stod, det var tysker, der stod, for 5 personer, en pakette. Der var 200, så jeg sagde, hold kæft, vi kommer sgu 20 på. På sådan en plade, så havde min gastænder, når gisten
Så sagde de, puh, og så brændte det her Magnus Polo af. Hvad skete der så? Erik sagde, jeg tog. Er det Erik Bessing? Ja. Jeg havde min overfrakke på, og vi havde sådan nogle motorcykelhandsker på. Og så stillede vi skarpt, sagde han, hallo, Guggen Mal her. Bitte lachen ein bisschen, lige en lille smule. Alle turen lige sad sådan og kiggede op. Og så lukkede de øjnene, og så sagde puh. Og det var så meget, at min frakke, der var hul i den, og handsken var fuldstændig svedet af. Og da vi gik, så sagde jeg, hold kæft, der hænger to pistoler, dem tager vi ud i garderoben. Så sagde jeg, er du sindssyg, Mætten? Så sagde han, ved du hvad, vi skal tilbage og levere billeder om 3 dage. Der er der ingen, der tror, det er os, der er taget, men når vi kommer og leverer billeder, vel, så vi stjal 2 pistoler. Hvad brugte dem til? Ja, dem brugte vi modstandsbevægelsen, når vi skulle fotografere, og når vi lavede sabotage, ikke? Så sker det jo det, at det holder op med det der. Jeg er fattig på Galster Holbøl, og så vil jeg gerne hjem. Så så jeg en annonce fra Kiel i Aarhus, at 1. juli 1944, der søgte Kiel en fotograf i Aarhus. Jeg ringede til Arnholds hos Kiel og sagde, må jeg have lov at søge den der stilling, for jeg har valgt portrætfotograf i København. Og Erik Bækken havde også skidegod til portrætfotografer, så han... Jeg havde alle hans billeder med, der jeg viste dem til, så blev jeg ansat som portrætfotograf hos Kiel på Strøget, lige over for Guldsmed Rasmussen. Og så var jeg etableret. Jeg var vant til at komme i Aarhus som allerede før krigen i 38-39-40. Så jeg blev så der. Og så var jeg der i 3 måneder, men så var jeg blevet involveret ret kraftig sabotage på Grenaabanen deroppe i centrum, lige over for Magasin. Der blandede vi så bombe, og derfra kørte vi så sabotagen på Grenaabanen. Har du været med til at slå nogen ihjel? Aldrig. Jeg har jagtkort, og jeg har kun skudt en bue og pil. Ja, men sådan en rigtig skydevåben, det har du? Jamen altså, okay. Altså, vi har jo øvet os i at skyde med revolver, maskinpistoler og US-karabin, dem der blev kastet ned med faldskærm ved nedkastningspladserne. Og der var vi jo så bevæbnet, når jeg filmede det der. Har du været i nogle farlige situationer under besættelsen? Kun én, følte jeg. Hvor jeg, det var mærkeligt. Jamen, man sagde altid til sig selv, jamen, det er ikke mig. En gang, hvor jeg var hos Kelet, der havde jeg fotografiapparat, så ville jeg filme og fotografere. Og der er der sprunget noget, jeg vidste, at der skulle sprænges ned hos Darby Hansen. Nogle maskiner, der skulle sendes til Tyskland, og Samfing-gruppen, de havde lagt bomber på det, og jeg var jo forskelt, da jeg hørte braget, så jeg får min fotografiapparat i lommen, og så cyklede jeg ned, og der var mange mennesker, og Gestapo-chefen Bisp, han blev senere henrettet på Hotel Royal af den danske likvideringsgruppe. Nordoceanske likvideringsgruppe, de gik ind og skød ham igennem panden. Han står derinde, man kan aldrig kende Gestapo på, deres hatskygge var slået ned både foran og bagpå, og så gik de i cotton coat, som min mor, hun kaldte en cover coat. Det var hun nu god til. Og der fotograferer jeg, så står og fotograferer, og han står inde i ruinerne af det Darby's forretning der, så siger han, hov, kom lige herhen. Der kan jeg godt fortælle dig, at der brændte fotografierbræt i lommen på mig. Så hvad laver de? Så jeg er ansat op i Kiels, og jeg er fotograf for at fære børneportrætter og alt muligt andet. Han kunne tale dansk. Og så sagde han, nå, sagde han så, jamen hvorfor det her? Så sagde han, jeg prøver at se, der står, altså, vi har hørt bumpet, og jeg har middagspause. Jeg er altid styrket ned på havnen, når jeg har middagspause. Godt, sagde han så. Og så tog jeg min cykel og begyndte at køre, og da jeg kom 100 meter hen, hoppede jeg op på cyklen, så altså man springer op, så hoppede apparatet ud af lommen. Og så var nogen, der råbte, holdt. Men jeg kørte ind i et pakhus, der sad i 2 timer. Og så dengang... Var det forbudt at være fotograf? Nej, men altså, du måtte ikke fotografere sabotage. Altså, du kunne blive arresteret af tyskerne og komme i fængsel, Vester fængsel og så videre, for mindre end det. Så gik jeg op til Kelet, tog filmen ud og gav en til Store Nielsen, sagde den der, og hvis der kommer nogen og spørger efter mig, så har du filmen, du må ikke aflevere den. Det er det eneste, hvor jeg føler, at du har været livsfarlig. Ja,
Ja, og så den der med domkirken. Ja, den var du men også. Men ellers har jeg ikke født med i livsfar. Men sig mig engang, hvordan kunne du finde på at kravle op i tårnet af domkirken? Jamen, det skyldes jo det der med, at først havde jeg nu lige været op på toppen af Søsterhøj og fotograferet ind over Aarhus 300 meter over, for at få et forsidigt billede på stifttidene. Domkirken ligger til den måde, at Louis Schmidt gerne have et billede af, hvordan det så ud deroppe fra. Petersen og jeg, vi kravlede op, og så, ja, det var ham, der byggede stilladset. Gik jeg med fotografierbræt sådan hen langs med plankerne, så kom jeg hen, og der stod jeg pludselig og begyndte at falde forover, og så sige stilladset Petersen til mig, hov, Bilip, hvor skal du hen? Og så ville man have tilbage, og så fik jeg altså billedet, og dagen efter, der rystede jeg over hele kroppen, og så sagde han, ved du hvad, Ip, vi to, vi skal til tops. Og så kravler vi helt op, og når en gang bronzehanen der bliver taget ned igen, så står der Ip Hansen og John Petersen, 1955, vi var der, og så delte vi to top. Så var der også den gang med bomben. Nå ja, det var altså det der, man også spurgt, om jeg følte mig livsfaren. Altså, jeg ved ikke hvorfor, men det var noget, der skulle laves. Og så var der, fik vi besked på, at der skulle sprænges ned mellem Skanderborg og Aarhus, samtidig med Randers og Viborg, og samtidig med Grenaabanen. Og jeg rykkede ud med min kamera til Skanderborg for at dække det der ned. Og de havde så bomberne i et pakhus, og der havde de blandt det der, og så gik de op på banelinjen. Og langt fra, da jeg var tæt på Skads omkring, så jeg kunne altså ligge bag på Skads og fotografere, at tyskerne de gik op på det der, og så var de 100 meter væk omkring et hjørne, og så kravlede de op og lagde bomberne. Og så tændte de med sådan, i løbet af 10 sekunder, så sprang vi de nogle skinner væk. Og jeg filmede det der dagen efter, at det var i stykker, og da sker det så det, at de har lagt en sprængning under skinnerne lidt længere henne, som ville springe med 24 timers forsinkelse. Og dem der i Skanderborg, de ville grunden godt have et billede af, hvordan det så ud. Så jeg var med på sådan en trolje, og jeg sad der sammen med de der, der kørte nye skinner hen. Og så er jeg heldigt, at mens jeg sidder der og fotografierbræt, det har jeg ene under sådan en frakke, jeg har på, og jeg kan køre sådan, at ingen kan se det. Og der er jernbanefolk omkring mig, som jeg fotograferer ud imellem. Og så springer den bombe derhen. Og så løber alle jernbanefolkene tilbage, og tyskerne løber den anden vej. Og så fik jeg det, som jeg grunden havde ønsket. Så løber vi jo tilbage. Vi skulle jo bare gå hjem sammen med jernbanearbejderne. Der var ingen, der tænkte på, at jernarbejderne de var med. Det vel. Sprang den, før du vidste det, eller nej, hvad? Altså vi vidste, at den kunne springe. Jeg kunne også lade være. Ja. Og så jeg sad bare der og ventede. Og så er det heldigt, at den springer jo så. Var den ikke sprunget, ja, så er det også ligegyldigt. Så er vi bare gået hjem, ikke? Ja. Men sådan var der vel mange episoder under. Hvordan oplevede du befrielsen? Jeg var under jorden fra 1. februar. Og i halvanden måned, der var jeg nede på en gård hos min onkel eller fætter, nede i Karnsdal sammen med Mundt fra Jyllandsposten. Og vi havde filmet det der, at vi lavede bomber. Knud, han blev taget i Gestapo, de fandt billederne, og så gik hele vores gruppe under jorden. Og Mundus, ja, vi tog ned til cykel til Odder og var så dernede. Og så, ja, vi så fik besked på, at nu var det roligt igen. Der kom vi hjem. Vi var altså forberedt, men vi vidste ikke, at det kom 5. maj. Jeg kan huske, at jeg var ude på fedet hos min moster og onkel. Så der hørte vi frihedsbudskabet. Og det var fantastisk at se, ud over fedt, 100.000 Danmarksflag gik til tops der den 4. maj om aftenen. Der kører vi så hen til den gamle by. Hvad er datoen der? Det er den 5. maj om morgenen kl. 7. Jeg cyklede over Ringgaden med min stålhjelm på bagagebærende maskinpistolen tværs over der. Og der kommer den her ene en Citroën kørende op ad Viborgvej og over mod Ringgaden. Og der i sidder 4 SS-soldater fra Gestapo med deres dødninghoveder. Jeg stopper der, og så kigger jeg på dem. Det var jo kl. 8, der var det hele slut. Og hvad er resultatet så?
Ja, jeg ser der med maskinpistol og stålhjelm. Så kørte de videre, så drejede de ned af, kørte de ned til stationen igen, og de blev der, kørte vi så hen til den gamle by, og så holdt det hele jo op. Og så blev jeg tolk for englænderne, fordi jeg var god til engelsk og tysk. Det var jeg så fra den 8. maj, så kom englænderne, og dem modtog vi så, da de kommer ind, og jeg filmede, at de kommer ind på Rådhuspladsen, jeg filmede, at major Fischer, han bliver smidt, og studenterne og så videre, og så videre. Og så fordi jeg kunne tysk, så blev jeg sendt ud og blev tolk for englænderne på Thors Mølle. Og der var jeg så ude i 14 dage, 3 uger for modstandsbevægelsen. Og så, han hed Squatter Quarter Master Sergeant Grover, han sagde, i pansen, what town are we going to liberate today? Og så tog jeg telefonen, og så ringede jeg til Viborg og talte med bykommandanten og sagde, vi ser englænder. Ja, så gerne, sagde de så. Vi kommer 50 englænder og 3 store scouthounds med kanoner og for, og vi ruller ind i Viborg kl. 12. Og sådan rullede vi ind i Viborg, så boede vi i Viborg om natten, og så ringede jeg til Skive til min far, vi fat i Dragheim, til Lene Dragheim, og sagde, far, vil du gerne fotografere sammen med englænderne, så der er Dragheim, vi skal bare komme kl. 12 ned på torvet, fordi der kan jeg tage et billede af dig, Dragheim, sammen med englænderne, I står ovenpå en tanks. Og næste dag, der købte vi så til Holstebro, ind i Silkeborg, og så sluttede min krig. Jeg kom jo helt skindt igennem krigen, uden sår og uden minder. Der er jo mange, der var ødelagt på liv og sjæl og så videre, og fik erstatning. Jeg får en hædersgave af modstandsbevægelsen. Jeg får 16.000 om året, skattefri om året, for min indsats. Men jeg havde jo 2 kammer, mine studenterkammerater. De satte jo livet til, og det var, den ene var Erik Nymand, ham her, og den anden, det var Christian Ulrik Hansen. 4 mine bekendte bliver altså henrettet af tyskerne. Men du slap uskadt. Ja, og det var så årsagen til, at jeg glad og fro kunne blive ansat på Aarhus Stiftstidende som pressefotograf. Du fotograferer stadigvæk til stiftstidene. Ja. I din tid som pressefotograf, der har du jo mødt mange spændende mennesker. Ja. Både skuespillere og alt muligt, det skal vi til. Men kongefamilien har været nogle af dem, du har fotograferet meget. Frederik den 9., det var min konge og dronning Ingrid. Og når de kom med kongeskibet, så stod jeg jo der på første række og fotograferede. Og jeg har et billede af, hvor jeg var nede og fotograferede. Jeg har et billede af, hvor jeg blev inviteret ombord og fotograferede kongeskibet, der lige nyrepareret. Og der har jeg da et billede af kongen, der står sammen med Margrethe. Hun er 5-6 år. Det er det første billede, jeg har af Margrethe sammen med sin far. Og det blev så ved sådan, og så var vi også i skydeselskabet sammen, Aarhus Borgerlige Skydeselskab. Der har kongefamilien været medlem siden Frederik den 7. Alle konger, og Joachim og Henrik og Margrethe er også er som medlemmer derude. Og en gang vi skulle ud, der stod jeg nede på havnen til sådan en modtagelse, og der, ja, jeg har billedet nu, og der kommer Frederik hen til mig og siger, i pansen, kunne de ikke gøre mig en tjeneste, inden vi skal ud til kongeskyen, kunne de ikke godt tage at blive klippet. De er lige så langhårde som mine Marie og mine svigersønner, det ser jeg helvede til ud. Og næste dag, der blev jeg i pansen klippet, og da jeg kom ud derude, så var der en, der havde taget et billede af Frederik og mig, der står der. Og det havde jeg med derud til kongeskyden der 14 dage efter. Og der var jeg bedste skytte, så jeg sad med til højbords med mine gyldne kæder. Og der rækker jeg et billede over til Frederik, hvor vi står der sammen. Og så siger Frederik, er der nogen af de herrer, der gerne vil se et billede af 2 konger? Ja, sagde de alle sammen. Så sendte jeg det rundt. Så sagde jeg, 2 konger, ja, det er kong Frederik og så kong Kurs. Så er de fandme ved at dø af grine. Jeg har vundet Kasper Beyer fra Frederik. Nede at fotografere. Jeg fotograferede, så sagde jeg, hvornår kan de billeder være vist? Så de er vist, når vi udkommer kl. 4. Det var kl. 10 om formiddagen. Så sagde han, det kan ikke lade sig gøre, fordi kl. 2 indviger vi statuen af dronning Margrethe, og jeg kan formand for Viborg Domkirke. Så er det deres majestæt, jeg vil vede med dem om, at jeg står på banegården, når de kommer. Det kan ikke lade sig gøre. Skal vi vede, sagde vi så. Så sagde han, hvad skal vi vede? Ja, sagde jeg. Skal vi vede en kasse bajer? Så sagde jeg, top! Nej, sagde han. Hof. Jeg kørte op på perronen, og der kom
toget, og det var med damplokomotiv. Rigtig stor ærmaskine med de store hjul og dannebrugsflag og blomster. Og så stopper kongevognen, bliver sat sådan en lille taburet op og en lille rød løber. Der stod amtmanden med fire busker, galonger og sabel, og der stod Ib Hansen lige der. Og så træder kongen ud på den her lille trappe der, løfter amtmanden sin hat og siger, han forstod ikke kong Frederik længe. Mere fik han ikke sagt. Så gik kongen hen til mig og sagde, der kommer en kasse hof, sagde han så, men de fik ikke det bedste billede. Vi har styret lokomotivet lidt før Rensholm, men de skulle ikke se mig som lokomotiv før, sagde han så. Så er jeg engang, ja, så er jeg engang også, hvor jeg skulle fotografere Aarhus Teater med kongen og så videre. Og der ville de gerne have min chefredaktør, Louis Schmidt, alle med ordner, alt det der, kjoler og hvidt, jubilæumsforestillingen i Aarhus Teater. Og jeg fik anbragt sådan med 10 blitzpærer, og jeg står der med et stort apparat og skal fotografere. Og så siger min motor, bare stik den ene stikkontakten, så tryk på knappen, så brænder det af. Jeg lukkede øjnene, og så brændte jeg af. Og jeg slukkede alt lys i Aarhus Teater. Jeg strøg hjem og lavede billedet, og næste dag forside billedet, hvor der står, på grund af strømsvigt under kongesangen, blev Aarhus Teater fuldstændig mørkelagt, men i pansen fik sit billede. Lige inden det skete. Og der, da jeg møder ham derude i Viborg igen, der sagde jeg så til ham, deres majestæt, jeg har en tilståelse at gøre. Det var mig, der for 8 år siden mørkelagde Aarhus Teater under kongesangen. Så sagde han, de pænse skibe, de har kan jo udenad. Godt. Men sådan har jeg haft mange modige oplevelser. Og jeg bankede Henrik 2 gange i kapsellæs nede på... Har du det? Ja, hvor vi sejlede om kap, Singlehagen. Og da jeg vandt første gang, så kom han over sammen med Bølko, og som var gæst. Hans fotograf, ja, Hans Bølko. Altså, ja, vi sejler ud, og så hopper Bølko af, og så vi sejler så alene. Og så kom han over, og så sagde han, I pansen, har de glas? Nej, ja, så får vi drikke af flasken i vandet. Så Bølko, Hans og der er min gæst, Nikolaj, vi sad og delte en flaske whisky i min båd. Andet år, da... Hvad det er samme sagde, nu giver vi ikke drik mere. Men der er jo også skuespillere blandt, meget kendte skuespillere, blandt andet nogen, der boede i Amerika, som du blev venner med. Jeg fotograferede Danny Kaye derovre, dengang i forbindelse med, og jeg også fotograferede Victor Borge. For øvrigt, så ved et tilfælde, så mødtes de på Aarhus Teater, hvor Victor Borge skulle optræde på Aarhus Teater. Og der var han i København, Danny Kaye. Det var der, der blev belaget, fordi han sov i H.C. Andersens seng. Okay, ja. Og der har jeg så et billede af, at de tilfældigvis mødes på, Aarhus Teater. Og det billede har jeg også liggende hen et eller andet sted. Og så har jeg selvfølgelig også set i klemme i elevatoren sammen med Gø og Gokke i en halv time på Hotel Royal, da de var her. De spillede kejler i håndværkerforeningen. Var de morsomme i elevatoren? Vi var ved at dø af grin. Den lille gamle elevator, den gik stå mellem første og anden sal. Og der sad vi så, og Gokke, det var sådan, det er. Ja. Men han sagde, tårn i livet, jeg fik da billedet af, at de spiller kejler. Ja. Ib Hansen, du har fået 3 børn. De yngste er tvillinger, og det gjorde dig til forfatter. Ja, der sker det, da de er 3 år. Og så fik jeg den idé at tage dem ud på en bondegård, hvor de mødte alle dyrene. Jeg havde nu først lavet en bog, der hed Løven Simba, om en lille pige, der havde en løve. Og den solgte 40.000 eksemplarer på Lademands forlag. Så forlagde jeg dem det der med tvillingerne. Så sagde de, kan du lave 4? Så laver vi en serie. Ja, så tænkte jeg, bondegården og julen og havn og cirkus, det er noget, alle børn elsker. Dem lavede så i løbet af et år, hvor børn har det samme tøj på alle sammen, så bliver det tidsløst. Og så er det bare det, jeg siger, med hensyn til fotografien. Jeg falder brændvæs, så ringer jeg altid mig, når der var brænde og der var ulykker. Hvad jeg fotograferer, der ulykker og brænde og så videre, og børn, der indebrændte og alt muligt. Altså, det er sorgen. Men jeg havde den der med, når det var sorg, havde jeg altid apparatet mellem mig og dem, der var gået ud over.
Det var en form for beskyttelse. Når så det var glæde, kunne jeg tage apparatet ned og glæde mig sammen med dem, der havde vundet i lotteriet. Og havde det godt. Tak skal du have, Ib, fordi vi måtte komme og besøge dig.